Så er vi her igen, og mit navn det er Dorthea. Jeg tænkte, at jeg lige ville fortælle lidt om, hvad jeg har planer her for foråret. Der er mange, der faktisk spørger angående kurser, og der vil jeg sige, at hos mig på Klavianceskolen, der er det jo bygget sådan op, at man ikke behøver at tage kurserne i en rækkefølge. Man kan jo faktisk selv bestemme rækkefølgen, og så sætte kurserne sammen, sådan som man lige har lyst til. Det virker rigtig godt for den enkelte, og det virker også rigtig godt for resten af holdet, altså når man har meldt på et kursus, fordi at vi er så på mange forskellige niveauer, og det vil sige, at så har vi meget at give af hinanden, og vi har meget at få af hinanden. Så på næsten alle kurserne, der kan man være med, uanset om man er helt ny og aldrig prøvet det før, eller man er øvet. Hvis man gerne vil være på et kursus, hvor det er sådan hvor man kun er, hvor det er helt nye, så er for eksempel spirituel healing 1, så er det et rigtig godt sted at starte. Men ellers så er det ikke på nogen måde, så man bliver kastet ud i noget, man ikke kan bryde sig om, hvis man er helt ny og gerne vil have lov til at bare være i den der nye energi. Men jeg skal gøre mit, og seriøst mit allerbedste, for at hjælpe alle, så de får mest muligt ud af kurserne. Så kom bare, uanset om du er helt ny, eller du er øvet. Og det næste kursus, der ligger lige for, det er det, der er i den 22. 23. februar. Der skal vi kigge på farver. Det er ikke sikkert, at du kan se farver i auraen på nuværende tidspunkt, men jeg vil gerne hjælpe dig med at give dig nogle øvelser til, hvordan du kan blive rigtig god til at se farverne. Og vi skal ikke kun kigge på farver den weekend, vi skal også være lidt kreative for at få den kreative, spirituelle energi i gang inden i dig. Det er det, vi skal den weekend. Og så kommer det lidt an på, hvad alle er op til, dem der er på holdet. Jeg kan ikke sådan planlægge undervisningen helt på forhånd, men jeg har mange idéer, så jeg prøver på at komme igennem så mange idéer som overhovedet lige muligt på sådan en weekend. Du kommer ikke til at kede dig, det lover jeg dig. Det bliver en masse spirituel energi, og vi skal meditere, og vi skal lave en masse indfølingsøvelser på hinanden, så det bliver garanteret en god weekend. Der er på nuværende tidspunkt 2 pladser ledige på det hold. Så har jeg lavet en ny række foredrag, eller række 1, 2, 3 række, men det foregår i Esbjerg på Hjernekro. Det første af foredragene, det hedder Find din egen power, eller din indre power, for det er jo den, vi gerne vil have frem. Det er den 25. februar. Det næste kursus, det er ikke et kursus, undskyld, det er foredrag, det er den 20. marts, og det hedder Har du psykiske evner? Og det er jo lidt spændende, fordi der hiver jeg nogle af øvelserne med fra min nye bog, der hedder Spirituelle øvelser. Så dem, der er på den foredragsaften, de kommer til at være en del af foredraget, fordi vi skal gerne have øvet eller afprøvet, om du har de her psykiske evner. Der bliver ikke noget, der bliver pinligt eller sådan noget. Det bliver en sjov aften, det bliver en hyggelig aften. Hvis der er nogen, der er pinlige, så bliver det allerhøjst mig. Men der kommer ikke til at ske noget, hvor jeg hiver en hvid kanin op af hatten eller et eller andet. Det bliver et foredrag, og så bliver der nogle øvelser, som jeg kommer til at foreslå, at man laver undervejs. Så er der det sidste af foredragene, det er om sensitive børn. Det jeg kigger lige hernede i min kalender, det er den 30. april. Den 30. april, der er det sidste af de her foredrag, det er om sensitive børn. Det er alt sammen på Hjernekro i Esbjerg. Du kan tilmelde dig inde på min hjemmeside, og jeg tænker, at det bliver ikke noget, jeg lige kommer til at gøre sådan lige med det samme igen med de her foredrag. Så har du lyst, så er det noget, vi gør lige nu og her. Så det er februar, marts og april, der er det denne her foredragsrække. Hvis du som sagt har lyst til at arbejde med healing, jeg talte lige kort om det før, så er den spirituelle healing, og det kursus, det er den 29. 30. marts. Der er vist ved at være ret fyldt på holdet, men jeg tror, der var 1 eller 2 pladser ledige, men skriv lige til mig, hvis det er, du kan også se det inde på hjemmesiden. Lige så snart, at holdet er booket, så kan man nemlig ikke tilmelde sig mere.
Så der er sådan en begrænsning på. Ellers så kig ind på min kursusbeskrivelse, og er der ikke noget, jeg har beskrevet godt nok, eller noget, du synes, du mangler derinde, så bare send mig en mail, så finder vi ud af det. Men det er dig, der bestemmer, hvornår du starter på kurserne, hvornår du har lyst, hvornår du føler, at nu skal det være, nu gider du ikke vente mere. Og der er ikke nogen grund til at vente mere, så det er bare om at komme i gang. Bare meld dig til, og så vil jeg gøre mit allerbedste for at hjælpe dig undervejs, for at støtte dig undervejs. Processen, den er nemlig din, og der er bare ingen, der kan tage det første skridt ud over dig selv. Så du er nødt til selv at tage det første skridt for at komme derhen. Jeg glæder mig til at se dig, og jeg glæder mig meget til at arbejde sammen med dig. Så vi ses. Hej.